Hvad så? Anvi Fox her, og velkommen til en lidt ny slags video på min kanal. Det her, det er en ny serie, jeg vil starte på min kanal, som det hedder Projekt Danmark. Og det er en Transport Fever-serie, hvor at jeg vil lave Danmark i Transport Fever som et map, helt fuldstændig forbundet, hvor jeg vil starte med at lave selve mappet, som er det, jeg gør i den her video, og så i næste video vil jeg gå i krig med at lave de forskellige byer, og lave de forskellige tiltag, som der gør Danmark til det yndige land, vi lever i i dag. Det er lidt sjovt, fordi at jeg har vel lavet en serie som det her i rigtig lang tid, til det med, at jeg ikke ved, hvad Transport Fever det er. Så synes jeg, I skal gå tilbage på min kanal og se det rigtig, rigtig godt. Det er et spil, hvor at du styrer dit eget transportfirma, hvor du skal transportere gods og personer med bus og tog og fly og både. Og det er rigtig, rigtig sjovt at sidde og spille. Og i den her serie, der vil jeg lave Danmark i en rigtig, rigtig, et rigtig, rigtig godt skalaforhold inde i spillet, som jeg kan spille med, og som jeg senere i slutningen af serien her vil udgive, som I andre kan gå ind og spille med. Og maps til Transport Fever, eller Train Fever, bliver lavet i det, der hedder et grayscale image. Det vil siges, at det er sådan mørkere, noget er på billedet, desto længere ned mod vandniveau er det, og desto lysere det er, desto en højere bakke bliver det. Så på den måde, det helt sorte, det er vand, og det er lidt mere grå, det bliver sådan en landmasse, og når jeg gør det lidt lysere, bliver det lidt bedre landmasse. Og så ser jeg mig hen mod enden af videoen, hvor jeg begynder at gå i krig med bjerge over i den svenske natur. Så vi laver simpelthen store dele af Sverige, Danmark og en lille bitte smule Tyskland på det her kort. Og det jeg laver lige nu, det er Jylland, og jeg begynder at arbejde mig herned mod Tyskland og ned mod Bremen og dernede. Nu kan I se, jeg fylder farven ud. Sorry, og så er jeg nødt til at lave et lidt mere forskudt Fyn herover, som jeg kan flytte rundt med, sådan at det kommer til at have et rigtigt forhold, størrelsesforhold, når jeg skal lave det, i forhold til både hvor Sjælland ligger og hvor Jylland ligger på kortet. Og som I kan se her, så går jeg i gang med Fyn, og jeg laver ligesom omkredsen af Fyn og fylder ud, når jeg skal bruge farven. Når jeg skal bruge det ender af Fyn. Og jeg laver også Langeland, og jeg laver Falster her lige om lidt. Så jeg får de her grundlæggende ting på Danmark med. Og herovre, der laver jeg simpelthen Bornholm, som vi også er med på vores kort. Så det skal jeg lave, så jeg laver i hjørnet. Og ja, der var ikke plads nok på Bornholm til at kunne lave bakker og store bjerge på Bornholm, desværre. Jeg gjorde det bedste, jeg nu kunne. Men jeg skal passe på med, at jeg er nødt til at arbejde med det, som Transport Fever's engine har at arbejde med. Så I kan se her, nu laver jeg Sjælland, og jeg har været rigtig, rigtig ængstelig bange for, at nogle af de her ting, som jeg har ellers begivet mig i krig med. Og som I kan se her, så prøver jeg at udfylde resten af Danmarks mappet med farve og lægge de her landmasser i forhold til hinanden, sådan at det spillets engine kan lave et automatisk vejnet mellem de forskellige byer. Der bliver rigtig mange byer på det her kort. Jeg arbejder på at lave en af de mere realistiske Danmarks maps, der findes. Der findes rigtig mange andre Danmarks maps, og jeg vil jo prøve at gøre mig lidt mere, lægge mig lidt mere ud, så man kan se, at det her, det er mit kort, og ikke bare noget, jeg har taget der fra andre. Jeg vil prøve at lave et lidt mere unikt tiltag på Danmarks mappet her. Og I kan se, at jeg arbejder meget ud fra Google Maps, hvor jeg tegner stregerne rundt omkring Danmark, og laver jeg alle vandmasserne inde på Danmark med sort farve, sådan at de ligger i forhold til hinanden. Jeg arbejder meget med at trække og slæve det her Danmark rundt, for at få lavet de her små finesser. Nu kan I se, at nu flytter jeg Fyn, og jeg flytter Sjælland til fordel for Jylland, sådan at der bliver en tilpas mængde vand imellem de forskellige landmasser. Og nu går jeg lige og finder noget musik, så jeg kan sidde og høre på noget musik, mens jeg sidder og arbejder. Det er selvfølgelig også altid ret. Så I kan se,
nu laver jeg, nu begynder jeg at gå i krig med, Sverige, undskyld, jeg havde lige glemt, hvad det hed. Sverige, og prøver at tegne et omkreds af Sverige hele rundt. Og Sverige har været en af de svære ting i den her serie at lave, eller den her episode at lave, fordi at der har været så mange bakker, der har været så mange små søer, der har været så mange små... Nu kan I se, nu er jeg nødt til at gøre det igen, fordi jeg kommer til at lave, eller tegne stregen på det forkerte lag, så nu skal jeg lave det igen. Men der har været så mange forskellige forhindringer, og jeg vil jo gerne have, at terrænet nogenlunde matcher virkeligheden. Sådan at Sverige er et meget bakket terræn, og Danmark er et meget fladt terræn. Og det er, jeg har faktisk heller ikke lavet bakker næsten overhovedet nede på nede den der lille del af Tyskland, jeg har lavet. Fordi at det var der simpelthen ikke plads nok til dernede, så ville det komme til at se klemt ud. Og det vil jeg også gerne have. Så det er jo ikke kun Tyskland, det er faktisk også Polen, jeg har med derovre i den højre hjørne der. Så jeg har rigtig mange sådan. Og jeg er ikke sikker på, at jeg vil lave byer i Polen. Det kan godt være, at jeg vil gøre det. Men de har nogle navne, jeg ikke kan udtale. Så det skal nok blive sjovt. Det skal nok blive rigtig sjovt. Så det er det, jeg vil arbejde hen mod. Så nu kan I se, at, at nu flytter jeg. Nu finder jeg lige ud af, nu har jeg jo flyttet verden rundt. Nu har jeg flyttet Danmark lidt rundt. Så nu skal jeg placere Bornholm i forhold til Sverige, så det ligger nogenlunde der, hvor det vil ligge i virkeligheden. Så nu har jeg flyttet Sverige ned, og jeg har flyttet Sjælland op, og så skal Bornholm flytte sådan en lille smule tilbage. Ikke? Så jeg prøver at tage landmassen her og flytte den tilbage til fordel for det, der står på Google Maps. Sådan at Engine har noget at arbejde med. Fordi der kommer til at ligge måske to byer på, hvad jeg lige kan få plads til på Bornholm. Så derfor skal den prøve at tegne automatiske veje mellem Bornholm. Den kan ikke lave... Der er nødt til at veje mellem alle byerne, for at Engine den kan forholde sig, så den er nødt til at tegne veje mellem de forskellige landmasser og lave broer, for eksempel fra Bornholm til Sverige. Så det er det, jeg sørger for, at den kan. Nu ændrer jeg lidt på hue saturation. Jeg gør det lidt lysere, sådan at verden bliver lidt mere flad og lidt mere, og lidt mere op i level. Så senere hen, så glider jeg det ud, sådan at bjerge og flad terræn, det kommer til at udvide med strande rundt omkring. Det er det, vi tager her til sidst. Laver jeg simpelthen Danmark til en skærm hen over, hen over mit kort, så jeg kan begynde at tegne efter alle søerne og efter alle åer og vandmasser. Det her laver jeg Limfjorden i Danmark her, som det allerførste jeg gjorde krig med. Og det har været den længste proces i hele den her episode. Det har været at lave land, vand hele morgen. Så jeg laver vand fra helt op på Limfjorden, og jeg laver små åer og små søer, hvad der lige er, hvad man lige kan se, der skal laves på på Google Maps, og sørge for at de ligger nogenlunde der, hvor de vil ligge. Og hvad der har været rigtig svært for mig, det er, og I kan se størrelsesforholdene i forhold til kortet og i forhold til det jeg tegner på, er ikke helt ens. Så derfor er jeg nødt til at ligesom tegne området lidt større, end det egentlig skulle være. Så jeg var nødt til at tegne, for eksempel Limfjorden, den skulle være lidt bredere, end det normalt ville være, og lidt smallere, end det normalt ville være. Sådan at der stadig går plads til vand, men at det ikke bare blev til en strand, jeg tegner her. Fordi at hvis jeg kommer til at senere i den her episode, hvor jeg laver en blur ind over hele kortet herinde, sådan at land og strand, det ligesom mødes på et ekvilibitum i midten, så er jeg bange for, at de små søer, det bliver til en strand, der bare ligger ud med det hele. Og det vil jeg jo helst undgå. Så jeg går meget påpasselig med at lave forskellige skærmforhold og forskellige blurs styrker, når jeg laver de forskellige ting. Så I kan se her, at nu flytter jeg lidt kortet igen, fordi at jeg skal være sikker på, at det ligger nøjagtigt, sådan at når jeg tegner søerne, så ligger de der, hvor de nu vil ligge. Sådan jeg kommer til at tegne for eksempel Sønderborg, ned omkring Flensborg og sådan nogle ting. Fordi at det er rigtig vigtigt for mig, at tingene ligger, hvor de bør ligge. Og man skal også kunne arbejde med jernbaner, og man skal kunne arbejde med veje og motorveje og lastbiler. Og jeg skal komme efter, hvad man ikke kan kunne lave det her spil i Transport Fever. Så derfor er det rigtig vigtigt for mig, at I derude, hvis I nu vælger at downloade det her kort bagefter, I kan gå ind og lave broer
at lave jernbanebroer og lave jernbanenetværk og ting sådan nogenlunde nøjagtigt. Så hvis I vil lave en replika af det danske jernbanenet, jamen så vil I kunne gøre det. Og det er det, jeg sådan ligesom arbejder hen imod. En anden ting, det er, at... undskyld, jeg har en tusse i halsen. Det er ikke rart, undskyld. En anden ting, det er, at jeg selvfølgelig gerne vil lave kortet sådan nogenlunde. I forhold til der, hvor der er bakker og sådan noget, så når I kommer over i Sverige og sådan noget, så kan I lave broer imellem forskellige bakker, og I kan lave jernbanetunneler igennem de forskellige bjerge og sådan noget. Og det lykkes ikke rigtigt for mig, desværre. Jeg ville gerne, det havde lykkes lidt bedre, men jeg tror, at jeg har ikke færdiggjort det her endnu, så jeg er ikke sikker på, om hvor tilfredsstillende mit resultat vil blive, men jeg kommer til at lave et par tests inde i Transport Viewer for at teste, hvordan mit map kommer til at se ud. Måske laver jeg en enkelt by med navn Testby eller andet, og så prøver jeg at finpudse mit map, sådan at det kommer til at matche det, jeg gerne vil have. Og det kommer til at være en længere proces med tests og sådan nogle ting. Men nu må vi få se, hvordan det kommer til at udspejle sig. Så det, jeg laver lige nu, det er, at jeg laver alle de forskellige små søer, og jeg laver alle de forskellige små åer ind i Danmark. Hernede, der laver jeg f.eks. en å nede i Tyskland, og så laver jeg lige nogle søer, nogle små åer her omkring Herning. Og nu nede omkring Esbjerg, der laver jeg lige Fanø her, og så laver jeg lige Odden herud forbi, og så laver jeg lige det der, det er ved Sande, jeg tegner nu. Fordi der er en masse, der er sådan en menneskeskabt sluse omkring Hvide Sande, som der forbinder hav og hav og sådan en lille å inde i Danmark, så den laver jeg der. Og hernede der laver jeg nogle andre små bugter og fjorde rundt omkring i Danmark. Og hernede der laver jeg omkring Esbjerg, der laver jeg så de her små indhak, sådan at det kommer til at tage form, altså Danmarks form hernede. Nu laver jeg så Sønderborg, går jeg over og laver, som har rigtig meget vand og sådan noget rundt omkring sig. Så jeg laver Sønderborg, og jeg prøver at tegne de små åer, der går ind, sådan at de kan lave jeres egen broer ind over de forskellige, og der kommer sikkert også til at lave, hvad lavet en bro af spillet som standard. Og når jeg engang er færdig med at lave mappet, så vil jeg lave det til en let's play, hvor jeg vil lave en let's play fra Transport Fever, hvor jeg spiller på det her map. Og så det skal jeg også tænke over, hvordan jeg lige vil gøre det. Fordi jeg skal jo også i sidste ende placere industrier og byer rundt omkring, så tingene giver mening. Så det jeg laver nu, det er, at nu laver jeg de forskellige små søer ned omkring Lübeck, ned omkring Kiel. Så laver jeg de her forskellige små bugter og deltaer, floddeltaer hernede, som der er lavet. Og hernede omkring Hamborg, der er der sådan en lang å, jeg nu begynder at tegne lidt af, for den skal jeg også have med her. Og den er sådan rimelig stor, men jeg tror, jeg er rimelig godt med her. Udmærket. Så tjekker jeg lige, hvordan mit kort ser ud indtil videre, og hvordan jeg har lavet de forskellige ting, så jeg kan se i relativt, hvad det er, jeg laver. Og jeg har lavet sådan en streg dernede, jeg nu ikke er glad for, som jeg gerne vil slet igen. Den er placeret lidt tilfældigt, og jeg går så ned og sletter den med Razor Tool. Yes. Udmærket. Og som I kan se her, så prøver jeg at få bugten hernede til at være lige over, sådan at man kan placere måske en jernbane hen over øjen, eller man kan placere en vej, hvis man har lyst til det. Og jeg har ligesom delt Danmark op i to herovre ved Aalborg, fordi jeg lavede den her lange å, og det vender jeg tilbage til dem lidt og kigger lidt på. Og jeg tror, jeg er rimelig tilfreds derop, så jeg sidder lige og finpudser området lidt. Og får Limfjorden til at, se Limfjord-agtig ud. Jeg vender tilbage ned omkring Aarhus lidt, og begynder at lave Ebeltoft-bugt og Aarhus-bugt. Eller gør jeg det? Eller ja, det gør jeg. Der. Nu begynder jeg at lave de der små områder dernede. Og jeg tjekker på kortet, hvad der er dernede. Og der er selvfølgelig Ebeltoft og Aarhus Bugt dernede, som jeg så begynder at tegne her. Yes. Og får det udfyldt med sort farve. I skal huske, alt det sted, hvor der er sort farve, det bliver vand. Så det er vandområder. Og så hernede, nu kommer jeg ned omkring Vejle og Fredericia og Kolding.
og laver de bugter og de små områder dernede. Nu laver jeg Vejle Fjord hernede lige om lidt. Det er den, der er der. Det er Vejle Fjord. Den laver jeg nu. Og man laver også lidt geografi ved at lave de her ting. Jeg har også lavet den lille ø, I kan se deroppe, det er Anholt. Jeg har med simpelthen, som også er faktisk en... Der ligger faktisk en by på Anholt. Men jeg tror ikke, jeg kan lave byen Anholt i Transport 4, fordi så bliver den tvunget til at prøve at tegne en bro mellem Anholt og fastlandet. Og det kan godt være, at jeg vil placere en industri derude, en oliebrønd eller andet, sådan at man kan få noget industri at arbejde med. Og nu laver jeg simpelthen... nu laver jeg den her lille bugt her hernede. Jeg ved ikke, hvad det er for en bugt. Den var på kortet, og hvis der er nogen af jer, der er mester til geografi nede i Tyskland, så må I meget gerne fortælle mig omkring det. Jeg tror faktisk, det er Holland, det der. Hvis jeg spiller det. Og nu laver jeg heroppe, der er der en lille sø. Og nu laver jeg masser af søer omkring Lübeck og de områder, der er dernede. Ja, der har jeg været, og jeg ved, der er masser af søer dernede. Jeg har været dernede. Jeg tog med tog dernede med min mor en gang og så Lübeck. Hele vejen fra, vi tog toget fra Esbjerg til Lunderskov, og så tog vi toget fra Lunderskov til Flensborg, og så tog vi simpelthen toget fra Flensborg til Lübeck over Hamburg. Så det var en lang tur, men det var rigtig sjovt, rigtig smukt at se landskabet dernede. Ja, nu laver jeg en masse søer omkring nede i Polen, og dernede, hvor jeg laver... Der ligger sådan en lille landmasse derude. Jeg ved ikke, hvad det er for en landmasse. Det er en eller anden form for land. Og jeg får det lige lavet og tegnet og får lavet godt med her. Får det udfyldt med nogle farver. Og sørger for, at det er noget, man kan bruge til noget senere. Måske kan der ligge nogle virksomheder, nogle industrier dernede. Og man kan altid lave sejlruter på det her map. Det er et perfekt map til sejlruter. I kan fragte gods fra Polen og til Danmark, og så kan I fragte det via tog rundt omkring i Danmark, hvis det skal rundt, og sørge for, at måske Danmark bliver et hop for en masse industri og noget, og jeg kan måske også placere sådan, at man måske kun kan skaffe olie nede i Polen, men de danske byer skal også have olie og benzin, så kan det være, at du skal fragte olien fra Polen op igennem Danmark og til Skagen eller andet åndssvagt for at få det lavet om til benzin og så videre mod Sverige og sådan noget, så du rigtig skal lave sportransport og lastbiler og sådan noget rundt omkring. Nu laver jeg simpelthen alle søerne hernede også, så der kommer rigtig mange forhindringer med jernbanen, der kommer rigtig mange søer og sådan noget. Jeg tror, en fejl, jeg begår mig i løbet af den her episode, det er, at jeg ikke laver ret mange bakker og bjerge dernede, men jeg er i tvivl om den måde, jeg laver bjerge på, hvor godt det vil gå. Jeg har lavet mange maps til Transport 4, men jeg har aldrig lavet et bjerg. Jeg har aldrig lavet et bjerg, og jeg har aldrig lavet store, kæmpestore bakker. Så det er en first for mig at eksperimentere med bakker, og jeg tror, jeg kommer til at vende tilbage til det og raffinere mine bakker en lille bitte smule, sådan at det bliver et lidt mere believable terræn, hvis man kan sige det på den måde. For dem af jer, der ikke har Transport Viewer, så synes jeg helt sikkert, at I skal søge på det på nettet. Man kan få det på Steam, det er vist ikke så dyrt. I kan gå ind og... I kan gå ind og tjekke det ud. Det er et rigtig, rigtig fedt spil. Prøv at tjekke nogle videoer på nettet. Jeg har lavet nogle videoer fra Transport Fever. Ja, der vil være et link til en af mine videoer fra Transport Fever i beskrivelsen, hvis I har lyst til at tage et kig på den. Så det vil være much appreciated. Der er, hvis Transport Fever er lige noget for jer, så kan det være, at det her map, det vil være lige noget for jer, når det kommer ud. Så kan I gå i krig med det danske spornetværk, og så har jeg faktisk, for at det ikke skal være løgn, et mod, sådan at I kan få Anvifox logoet på alle jeres tog og lastbiler og sådan nogle ting, som jeg vil komme til at bruge min display. Så det vil helt sikkert ikke være det første mod, jeg laver det her. Det er map i. Det bliver meget interessant. Der kommer rigtig mange byer, rigtig mange industrier og sådan noget. Og vi kommer til at lave rigtig meget eksperimentering for at få tingene til at se helt rigtigt ud. Udmærket. Og nu prøver jeg at flytte rundt med det, sådan at jeg kan lave Sverige, fordi at nu skal jeg begynde at lave alligevel skille områder Sverige. Sverige har været en rigtig svær landmasse at lave floder og søer og sådan noget i, fordi prøv at se, hvor mange der er. Der er utrolig mange, og så det gør det ikke nemmere. Jeg tror også, at Sverige kommer til at være et land med rigtig mange skove og sådan noget, så om ikke jeg ikke kommer til at bruge Sverige i mit mapmod, som et sted med en masse skove, og et sted med en, hvor man kan, hvor man kan skaffe rigtig mange træer, der er rigtig mange savværk og sådan noget, så det er, du ved, hvor, og måske også
altså farme og sådan noget, så kan det være, Danmark det bliver mere et sted med nogle, du ved, der er nogle enkelte stålraffinaderier, og der er måske, der skal måske ikke være nogen miner i Danmark, det vil ikke give nogen mening. Miner, det er, det, vi miner ikke rigtig efter ressourcer i Danmark. Sten, jo, vi har gode skrave, men det er sådan set det, vi har. Vi har ikke, vi miner ikke efter kul og jern og sådan noget i Danmark, så det kan godt være, at vi flytter det til andre lande. Og så er man tvunget til at fragte, hvad hedder det, jernmalm og kul fra for eksempel Sverige ind over Danmark ind til et dansk stålværk og få det lavet til stål og måske fragte videre derfra. Det kunne være rigtig sjovt at prøve at eksperimentere med, hvordan jeg kan lave, altså ikke ligesom tvinge jer til at lave transportmuligheder, men give jer værktøjerne til at lave transportmuligheder med et map. Prøv at raffinere det lidt bedre. Prøv at lave det sådan, at I bliver tvunget til at se på det fra en anden perspektiv, end I normalt vil gøre i et singleplayer-spil i Transport Fever. Og jeg har et mod til Transport Fever, der gør, at I kan lave motorveje. Så det kan man downloade. Og så kan man jo lave en motorvej op igennem Tyskland, op igennem Danmark. Måske hele vejen op til Skagen, og så lave en motorvej hen over Fyn og Sjælland, og så ind over Sverige, hvis det er det, man har lyst til. Og der er jo, altså, der er jo rig masser af muligheder, og jeg vil komme til at lave byer i alle lande. Jeg kommer der til at lave byer i Polen også. Jeg kommer der til at lave byer både i Tyskland og Polen. Og det bliver ikke kun de store byer, jeg kommer til at lave. Jeg kommer også til at lave mange af de meget små flækker. Sådan nogle ligegyldige byer, som man kan arbejde ud fra, hvis man har lyst til. Sådan nogle byer som Tistrup og Varde og hvad hedder det, små byer, Padborg og sådan noget. For ligesom at lave de der størrelser også. Og Lunderskov også. Så rigtig mange byer, der betyder meget for Danmark i forhold til tog, kommer jeg til at lave. Fordi at det skal jo være sådan, at hvis der er nogen, der har lyst til at lave det, lave en replika af tognettet fra Danmark eller Sverige eller sådan noget, så kan de gøre det, fordi der er de sådan store togmekaer, og der er også lastbille steder og sådan noget, så man kan rigtig lave de der lave de der detaljer, hvis man har lyst til det. Og nu er vi nået til vejs ende med at lave alle de her søer. I kan se, hvor mange søer jeg simpelthen har fået lavet her. Og det, jeg går i gang med nu, det er, at jeg går i gang med de her bjerge. Og det har ikke været nemt. Jeg har kommet til jeg skulle lave en helt speciel brush for at få lavet de her bjerge. Og jeg tror, jeg laver det om senere, fordi at det var lidt en åndssvag brush, jeg lavede. Men det er en 1% punkt brush med meget, meget glatte kanter for at få den maksimale effekt. Og der kom jeg til at lave en fuldstændig vanvittig sindssyg blur, sådan at alle de der bakker, eller alle de der bjerge faktisk bliver til bakker i virkeligheden. Og I kan se her, jeg prøver at teste nogle farver. Desto videre det er, desto højere bliver terrænet. Så ideen er, at jeg skal lave de her, at jeg skal lave meget lysere områder, og jeg laver det på hver sit lag, sådan at tingene de får en kant. Og hvis jeg kommer til at lave ændringer senere, så kommer jeg til at lave det på standardlag. Nu kan I se, at jeg bruger den her lidt underlige brush og begynder at tegne bjerge rundt omkring i Sverige. Det er faktisk en meget sjov ting, og jeg skal ikke lave det der, fordi der er en sø, I kan se. Og det kommer til at se dumt ud med den sø, fordi at en sø, den er helt nede på landniveau, ikke? Og bjerget er sådan helt oppe i toppen, så det kommer til at se dumt ud. Så jeg prøver at tegne udenom alle søerne, og prøver at lave det så realistisk, jeg kan. Og der er, altså med statsgaranti, jeg er nødt til at vende tilbage til det. Fordi at, jeg kan ikke forestille mig, at det her er den bedste måde at lave det på. Men I kan se her lige lidt, at jeg prøver. Så nu laver jeg den her brush, sådan at det bliver meget, meget glatte bjerge. Og jeg kunne godt forestille mig, at det sådan bliver faktisk bakker inden her. Nu glatter jeg alle kanterne på mit map ud, I kan se der. Sådan at jeg får de her strande rundt omkring. Nu gør jeg det samme med mine søer og sådan noget, men det er lidt for glat det der, så jeg kommer til at undo det og vende tilbage til det og lave dem lidt mere rå, sådan at der bliver mere vand, så man kan se det i vand, I kan se, at nu laver jeg det lige sådan her. Det var vist det der, jeg gik med. Super. Så vi er ved at nå til vejs ende i videoen. I skal tak fordi I så med. Hvis det er noget, I godt synes er et fedt koncept, så like, comment og subscribe. Og så ses vi selvfølgelig alle sammen næste gang, I kommer til at lave episode 2, hvor vi kommer til at tage hul på byerne og industrierne osv. rundt omkring i Danmark. Det bliver rigtig sjovt. Så jeg håber selvfølgelig, I nød videoen herinde af timelapsen. Husk at like, give os kommentarer, jeres meninger og hvad I nu har holdninger, og om I måske vil have spillet, hvis I ikke allerede har det. Og så ses vi alle sammen næste gang. Tusind tak fordi I så med på en video. Og hej hej, folkens.